morges, så tænkte jeg, at jeg ved, hvor mange der overhovedet kommer. Så jer, der ikke ved, hvem jeg er, så hedder jeg Karolina, og jeg er formand for HTLF. Det er den bestyrelse, der drifter det her sted. Vi er meget, meget glade for endelig at kunne afslutte det her drømmescenarie, vi har haft igennem rigtig, rigtig mange år. Vi har forsøgt en gang før, og jeg kan ikke huske, hvor mange år det er siden med Arne Knudse. 5-6 år siden. 5-6 år siden, der prøvede vi at få nogle tilbud ind, og det var simpelthen det var alt for dyrt. Det kunne vi slet ikke lige, det lagde vi ned. Men så kom der den her udviklingsplan, som vi fik hjælp af Middelfart Kommune til at få lavet, hvor et af projekterne blandt andet var at renovere køkkenet. Og så greb vi den som bestyrelse, og så fik vi nogle tilbud, og det var dyrt. Og så justerede vi frem og tilbage og snakkede, og vi holdt mange møder, og til sidst så tænkte vi nu, så søgte vi LUK-puljen fra Middelfart Kommune og faktisk fik tilsagn om nogle penge. Og til sidst så tænkte vi, nu gør vi det. Nu tør vi at satse, uden at have alle pengene i hus. Og så har det været en udvikling derfra. Og så heldigvis så bor vi jo i det her super fede lille lokalsamfund, hvor folk de bare er meget engagerede og har en følelse af fællesskab. Så da vi skrev ud og sagde, at vi mangler virkelig penge, så fik vi heldigvis penge til sidste del af projektet. Og så har vi altså også spyttet lidt i selv fra vores egen beholdning. Så nu er vi her, og vi er færdige med køkkenet, og det er mega fedt. Og så er der jo alle de her lokale erhvervsdrivende også, som vi har fået, og Middelfart Sparekasse. Nu er de godt nok lige gået, de er kommet med en gavecheck også. Så vi har fået penge. Der er en plakat herovre. Ole har lavet den fineste plakat, hvor de lokale folk er nævnt. Og så er der jo rigtig mange private donorer også. Så det er fantastisk. Vi glæder os til at tage det i brug. Det har allerede været i brug en del gange. Ja. Så velkommen til, og mange tak for hjælpen. Og så, jeg har jo glemt alt det her frivillige arbejde, der har kunne få det til at ske. Ja, der er virkelig, virkelig mange frivillige kræfter, der har hjulpet. Både med at rive ned og bygge op. Ellers så kunne vi faktisk ikke gøre det. Det er noget af det, der har gjort, at vi kunne trække det igennem, at der har været frivillige kræfter. Og Helle, hun har gået hele påsken. Hvor er du henne, Helle? Du sidder lige. Hun har holdt påske herovre i forsamlingshuset med at male de sidste ting. Dørkarm, døre, rummet ude bagved, badeværelset, toilettet ude bagved. Alt det er super. I skal huske at gå ud i de bærste lokaler derude. De er helt shiny fra påsken. Så tusind tak for hjælpen alle sammen. Og tak til Kim. Det er Kim her, der har været tovholder på projektet. Tømmer? Ja? Har I glemt noget? Ja.